panda, panda, panda. Panda, panda. Ej, hvad så er det panda gaming her? I dag skal vi spille selvfølgelig DLC igen, altså. Det er bare, den er vild alle sammen. Altså, køb dem, hvis jeg var jer. Altså, vi har købt 3 DLC'er, vi kan ikke bare lade være. Vi har købt de 3 DLC'er. Altså, så kommer den her DLC. Og så kommer den her Make in fucking World. Make in China. Og så kommer der World by. Altså, jeg er allerede klar. Jeg er allerede klar til at købe, når det kommer. Eller vildt. Det bliver hæftigt, når den der... Ja, når den kommer. Ja, nå, men lad os komme ind og spille Division. Eller Division. Prank. Ej, lad os komme ind og spille noget Fallout. Yes. Nå. Pitboy. Nå. Bare det der, eller... Hvis I kan lide den der sang, der er der, ikke? Så kommentaren. Så skriv i kommentaren. Skriv lol. Alt den du skriver lol. Det betyder... Bare prøv, jeg skal... Nej, bare skriv... Bare skriv Fallout. Nej, bare skriv... nej, ikke skriv... I skal skrive, nu hedder... P. Bare skriv P. Så ved jeg, dem der skriver P, de er dem der godt kan lide sig spillet. Eller sangen, undskyld. Nå, men lad os bare smutte ind og spille Fallout. Og som siger, så er level 61, så kæft det går over det, altså det er helt utroligt. Det går hurtigt, synes jeg selv, altså det ruller jo. Og det skal fejres med et pip. Og som jeg har hørt det, så er jeg snart på 20 subs. Den sidder og rasler med hænder der. Og jeg har sagt, når jeg får 20 subs, så laver vi det. Så fejrer vi det med en, hvad skal jeg sige? En, når jeg kommer til min LAN-fest. Den 11. i næste måned. Så så laver jeg en livestream derfra. På PlayStation. Så det bliver vildt fedt. Så bare glæder jer alle sammen. Det bliver hæftigt. Nå. Hvor langt kom vi fra sidst? Nej. Gud, skal vi have Hellbill, Can Trouble in Devilland? Nå. Men jeg ved, nu skal vi deroppe. Jeg skal se, at der er en cola herinde. Okay. 61, hold da op, det kører jo bare med levelene. Oh shit. Men ja, indtil videre så har vi jo grundet til 20. Men det kommer vi snart, så jeg finder ud af, hvad vi gør. Vi laver en så special, altså. Vi laver en så special. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke. Den er vej. Skal det noget scope? Nej. Jeg vil komme til at lave en så special, tror jeg. Eller ved jeg ikke. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvad det er for en gun. Nej. Jeg ved for en gun, der tager den her. Oh. Og alle dem der ser med, altså tusind tak for at I gad at se alle mine videoer brændes. Altså det er jeg glad for. Altså, oh shit, jeg tror jeg er ildebrand. Shit. Det er jeg meget glad for. Er det rigtigt? Old. Kiss me onion. Old. Nej.
Tusind tak for det. Er en by den her vej? Så kan vi også lige få den her med faktisk. Den ligger lige lidt der, og så kan vi også få den der by med, som også er der. Gør han til at pære? Jeg er for Rome, hvad sker der lige? Hvis nu er jeg sikker på, hvis jeg på 508. Det kan meget smart. Hvor er ham derovre? Ham der min lille parter. Hey. Så kommer der også trade, men jeg skal lægge noget af min våben derinde. Min fat man. Hvad har den for? Lad os se. Den har den prøver jeg stadigvæk. Lægger om bare. Den. What the fuck? Hvorfor har jeg to det samme? 37, jeg sidder den her. 37. Jeg synes ikke, den er bedre. Tjek over. Bare behold den der. Hold me, oh baby. Hvor meget det på? Kun 400, what the fuck. Det må man også have. Kan jeg ikke have mere? What the fuck? Det er kæft. Jeg er nødt til at tage det hele der stof. Det er sgu lige meget. Hvad er det der ligger der med den døde? Hvad er det? Fisk. Taget med. Lave, Nå. Hvad er det her? Det er en landsby eller hvad? Kom til vel, mand. Jeg tager og så rammer jeg. Han pistolen. Klap om headshot. Baby. Hold da kæft, jeg er dårlig til at ramme. Se, der har jeg lige dræbt den her. Det var sådan en mission, den her. Faktisk er det også en mission. Ja, jeg kan huske. Så jeg er færdig med den, og så skal jeg ned og tale med en, og det gør jeg på en tidspunkt nu. Der kommer også en video, hvor jeg er nede i World 18, tror jeg det var. Det lige er færdig med det. Ja, det gør det. World 18. Der er mange World, altså jeg har hørt, der er World, altså 11, det er jo World 111.
Det er jo den, man kommer ud af selvfølgelig i historien, ikke? Men... Er det her? Stemmer ikke, dem kan jeg tage, så kan jeg få fucking nogle penge på dem. Øj, dem kan jeg... Fedt. Den er touch her. Og en hotel. Den der går ned til en anden dag, der er også sådan, ja. Hospital dernede. Ja. Og en næse derinde også. Ja, jeg ved det ikke altså. Jeg siger bare noget, jeg ikke ved. Det er magic det der, det er den sure luft, og så laver den strøm, hold det kæft. Det er bare sådan noget kreativt. Så bare lige finde ud af den kommer af. Ja. Go away! You see those corpses? Unless you're ready. You killed them all? By yourself? What? Just because I'm an old man? Take it easy, Uncle Ken. Mitch sent me. Mitch. My boy. He was always glad to hear. What? What? They're coming! Then let's work together. Oh, I haven't quick, do it! Uh-huh. Hvad fanden? Okay, hvad skal jeg bygge? Også en ordentlig stor hus. Ordentlig sådan grønt ting. What is Jeg tror, jeg skal bygge sådan en lille have. Skal jeg have glas? Hvad fanden var det her? Gå lige ind og kigge en sus. Og så bare man kan låne noget glas. Hold da op, nu må det sgu så. Øjeblik. Jeg går lige ned. Er det skud, jeg kan høre? Hvad er det for en?
kommer nogen for... Der kommer nogen for bag ham. Fuck noget lort. Nå, men hvis det er sådan der, så må jeg skal bruge de hårde metaljer. Hårde metaljer. Alle sammen i dækning! Alle sammen i dækning igen. Oh shit. Jeg kunne se, om jeg skal gøre noget medic. Alle sammen i dækning! Boom! Hvad er det bare? Oh shit. Ej, ikke ham der. Alle sammen i dækning! Jeg har ikke lært endnu. Jeg skulle stadig glas. Alle sammen i dækning. Hold da fisk. Hold da fisk, han stadig videre. Det er sgu også en legend, så jeg skal godt forstå. Nu må jeg se, hvad for låb man skal tage med. Den her. Ude for siden, en vindue her. Skør om lige hovedet. Shit, er det flere? Bare lade være med det her, det er skide. Det var en legend af det hele, jeg havde en bosser. Ja, det er så kan jeg gå, hvis der var en legend med den der bosser. Og så den der på, som var mini, okay, det er også lidt. Rullehalløj, og så har han en mini på sig. Ja. Na. Stemmer top down. Boom. Er der flere nu? Nu må jeg sgu stoppe. Okay, så fik jeg sgu. Okay, hvad sådan skal jeg gøre? Jeg skal lige finde ud af det. Altså jeg ved, der skal være 2 våben, fordi... Jeg kan ikke bare gå uden han har fået nogle ting, som kan hjælpe ham. Det kan der man fandme. Jeg er nødt til at hjælpe ham. Så er 2. Sådan. Det kan jeg hjælpe. Hi. Not bad. Mitch was a good boy to send you. Right. Before you attracted... Mitch sent me to bring you home. Safely. Please, go to Far Harbor. This is my home. And what? You want me to huddle like a beggar in Far Harbor? I can't just leave. How about this? I'm not asking you, old man. I'm dragging you back. Oh, fine. Threaten an old man. Big shot. I'll go back. You have my word.
Bang, så kommer jeg sgu tilbage. Det er jo det her sted, det er ikke godt at være. Kom vi, så skal der base. Så det er stadig mit nu. Så jeg er nødt til at sende ham hjem til Far Harbor. Ingen vil sådan. Kan jeg nogen som helst videre? Jeg er snart level 62, synes jeg. Så yeah, he will come, he will take, with a well I can just say, oh what I do, what I want, what I so, what I wrote, so. Nå, min arm bliver den her klokken. Alle sammen, wow! What's up? Den person, der siger med. Det var jeg med. Se mig. Food, stem back. Food. Jeg mærke, at han sagde det. Jeg sagde food. Det skal også til sammen. Og god musik og radioen. Did what? Chase me from my home? We should dump him in the harbor. You're really not grateful? You get to see your boy again. It is good to see family again. He never visits all right. Here. Mitch is at a loss for words. Hush now. I owe you one. Maine, think the island's easy. Well, Jeg sætter en anden musik på. Sådan, så er du klar, så kommer der disco-musik. Tak. Jeg siger, at jeg skal tage musik. Godt, lad os gøre nu. Sådan. Kom, vi musik. Så er det mine spiller. Hold det. Jeg gider den engang spille, what the fuck. Så jeg tager her. Jeg kan også tale med den her lille kong, tror jeg. Ingen vil have det, for se mod tabten. Jeg finder lige her. Damn those feral ghouls. And damn the island for sending them after Petey. I wiped out the feral ghouls at the campground. The hero of our saga returns triumphant. I bet the island is... Sure. It's only right. I think I deserve more than that. I suppose I could part with a little more. Here's another hut. I've been thinking about what it never was. I'm sorry. You must have been very fond of him. Everybody was. He had the island. Grandpa, if you... That fog crawler's gonna pay for Grandpa George. That's the...
Nå, jeg tror det stopper for i dag. Alle sammen, I må like, subscribe. Og hvis I ikke gør det, så må I sagtens godt. Så må I gerne subscribe. Og tak for at I gad sidde med, og så ses vi næste gang. For Panda Gaming, Leonard. Yes. Vi ses alle sammen. Ha' en god dag. Hold op, det kører jo bare med levelene. Oh shit. Men ja, indtil videre så er vi jo grundet til 20. Men det kommer vi jo snart, så jeg finder ud af, hvad vi gør. Vi laver en så special, altså vi laver en så special. Nej, jeg ved godt sige, jeg ved ikke. Den er vej. Det skal det noget scope. Nej. Jeg vil komme til at lave en så special, tror jeg. Eller ved jeg ikke. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvad det er for en gun. Nej. Jeg ved for en gun, der tager den her. Oh. Og alle dem der ser med, altså tusind tak for at I gad at se alle mine videoer brænde. Altså det er jeg glad for. Altså shit, jeg tror jeg er ildebrændt. Shit. Det er meget, men lad os bare smutte ind og spille Fallout. Og som vi ser, så er level 61, så kæft det går over det, altså det er helt utroligt. Det går hurtigt, synes jeg selv, altså det ruller jo. Og det skal fejres med et pip. Og som jeg alle sammen har hørt det, så er jeg snart på 20 subs. Den sidder og rasler med hænder der. Og jeg har sagt, når jeg får 20 subs, så laver vi det. Så fejrer vi det med en, hvad skal jeg sige? En, når jeg kommer til min LAN-fest. Den 11. i næste måned. Så så laver jeg en livestream derfra. Så laver jeg en livestream derfra på PlayStation. Så det bliver vildt fedt. Så bare glæder jeg alle sammen. Det bliver hæftigt. Nå. Hvor langt kom vi fra sidst? Nej. Vi har Hellbill can travel in Devilland. Nå. Men jeg ved, nu skal vi deroppe. Jeg skal se, at der er en cola herinde. Okay. Hvad for? Er det rigtigt? Old. Kiss me onion. Old. Nej. Tusind tak for det. Og er en by den her vej? Så kan vi også lige få den her med faktisk. Det ligger lige lidt der, og så vi også få den der by med, som også er der. Grønt eller pære? Jeg er for Rome, hvad skal jeg lige? Hvis nu er jeg sikker på, hvis jeg på 508. Så er meget smart. Hvor er ham derovre? Ham der min lille parkering. Hey.
Kom, lad os trade, men jeg skal lægge nogle af mine våben derinde. Min fat man. Hvad har den for? Lad os se. Den har den prøver jeg stadigvæk. Panda, panda, panda. Panda, panda. Ej. Hvad så er det panda gaming vinder her? I dag skal vi spille selvfølgelig DLC igen, altså. Det er bare, den er vild alle sammen. Altså, køb dem, hvis jeg var jer. Altså, vi har købt 3 DLC'er, vi kan ikke bare lade være. Vi har købt de 3 DLC'er her. Altså, så der kommer den her DLC. Og så kommer den her Make in fucking World. Make in China. Og så kommer der World by. Altså, jeg er allerede klar. Jeg er allerede klar til at købe, når det kommer. Eller vildt. Det bliver hæftigt, når den der... Ja, når den kommer. Ja. Nå, men lad os komme ind og spille Division. Eller Division. Prank. Ej. Lad os komme ind og spille noget Fallout. Yes. Nå. Pitboy. Nå. Bare det der, eller... Hvis I kan lide den der sang, der er der, ikke? Så skriv kommentaren. Skriv lol. Alt den vil skrive lol. Det betyder... Bare prøv, jeg skal... bare skriv dem. Bare skriv Fallout. Nej, bare skriv dem. Nej, I skal skrive, nu hedder... Bare skriv P. Så ved jeg, dem der skriver P, de er dem der godt kan lide sig spillet. Eller sangen, undskyld. Nå. Det kommer bare. What the fuck? Hvorfor har jeg 2 det samme? 37, hvad sidder den her? 37. Jeg synes ikke, den er bedre. Tjek over. Bare behold den der. Hold me on, baby. Hvor meget det på? Off, kun 400, what the fuck? Det må man også tage. Kan jeg ikke have mere? What the fuck? Det er kæft. Jeg er nødt til at tage det hele der stof. Det skulle lige meget. Hvad er det der ligger der med den døde? Hvad er det? Fisk. Taget med. Lave. Nå. Hvad er det her? Er det en landsby eller hvad?